Jeg er klar nu, Torgild. Jamen, det er den her kvive, ved godt, der har paratuberkulose. Ja. Og jamen, den har simpelthen sådan en tyndskise, det var helt vildt. Så var Knud overvæves. Og så sagde han til mig, giv en halvspand pulbiose. Ja, jeg tænkte, eller nu drik det. Den drak det. Så et dag af, der var det allerede blevet bager. Og 2 dage af, så var mave normal. Så da der var gået en lille uge, så var det tilbage igen. Så indtil vi så fik en slagte, der fik en 3 liter 2 gange om ugen, så kunne vi styre mavepunkten. Det var recepten. Og det lykkedes. Men hvad så med alle de andre køer i stallen? Fik de så også paratuberkulose? Nej, det har vi ikke. Men der, er jo også, der har vi jo brugt biosa. Du ved, det her det er jo nogen, der var indkøbt over for Sten Bølling, som man kan forstå i, hvor en gen ryger overfra også. Der købte vi jo hele besætningen. Men jeg tror, der er noget i det der, fordi Knud, han så jo altid, hvor majs, de så til at være meget mere frisk end de andres. Fordi køer, de får abiose. Vi har aldrig sprøjtet ud af mark. Så afleverer de i gylde, så køber vi det ud til majs, og så er de i jord. Så er der alle dem jordbakterier, de går, så er de der. Og så overbekæmper de af svampebakterier. Men folk skal bare være klar over, det er ikke i dag, du begynder, og så er de morgen resultater der. 5 år, så kan du begynde ligesom at se, så bærer frugt. Hvordan oplever du, det har båret frugt i marken? Jamen, jeg kan ikke huske, hvor mange år det var siden, men det var mens vi havde en ny stald, så kom vi op, der er en sted, der er en grænhegn. Og så nabo, de plovede maskinstation på den ene side, så tog vi en fure med op på den anden, så sagde jeg til at knække, da vi kom op og kigge den dræn. Så er det nu, vi skal prøve det, Knud, han sagde. Prøv at hente en håndfuld. Og det gjorde jeg, og så tog jeg, det var 8. Og så knødte vi en bold sådan, og så satte vi os ned på huk, og så lette vi en falde. Den over fra nabo, den anden herovre, der blev sådan en top. Det er det her med, du ved godt, hvordan til at jord, den bliver bundet sammen. Som Knud, han snakker om. Humuslag. Ja. Og så også det her, når vi gør, at vi plovet, så vi plovet nogle år. Så kunne vi til at være vendeplov. Når så er du vendt rundt, så er der sådan lige så dumt, når den ramte jord. Så det, de sagde på spids af plovet op, det faldt ned på rammen. Det har du aldrig gjort før. Det er fordi, det klæber mere til. Er det min mening? Ja. Så der kommer alt hans vin, som han så. Og hvis vi skal helt tilbage. Den første gang, han var der. Og det glemmer jeg aldrig. Vi sad inde ved køkkenbordet, Thomas han var der også jo. Og så sagde vi, og fik kaffe sammen med Knud, og han fortalte jo, så det gør vi, han tager afsted, så sagde Thomas, hold nu kæft. Hvis det passer alt det, han sagde, så er det næsten for godt til, det kan være sandt. Nå, jamen, der var jo han sagde, han var det jo. Ja, det er så, sådan, de fleste siger. Ja. Så ringede han en måned af, og så sagde han, nå, er I kommet i gang med? Nej, det var vi godt nok af. Vil du tjene penge, eller vil du ikke tjene penge? Ja, det var, har jeg næsten stemt jo en dumt spørgsmål, så det tjene penge, det er jo da klar jo. Så begyndte vi jo at bruge biosa over på Frederiksværk i de her, det kom færdigt blandet i 25 liter stunker. Og så en jyge, han er lidt sparsomlig. Så var det jo 2 rækker, og så spalt på tværs dernede. Så gik vi med vandkanden til de 2 rækker, der for spalt, de kunne godt undvære. Så var der 3 skorstene dernede. Alle sammen, der kom i stald, de kommer tilbage så. Hvordan kan det være, når vi kommer ned på den nederste ned, så bliver det mere stramt luft. Det var jo lige det Knud, han så, at det skulle dæmme ammoniak, så den ikke blev så stram inde i stald. Ja, så var det kun med, tror jeg på det. Sådan. Og så gjorde det. Så begyndte vi selv at bare op for mere, og så har vi gjort med, indtil har man afleveret nøgle der, så har vi så holdt med. Gylde er guld, og penge lugter ikke. Ja. Den har du også hørt. Ja, gylde er penge, og penge lugter ikke. Det er jo sådan en visitkort, når han lå over bordet. Gylde er guld, ikke? Ja. Ja. Og det er rigtigt nok.